tillykke med informationen og stuff. Jeg aner ikke, hvad jeg skal sige, men ha' en god dag. Jeg aner stadig ikke, hvad jeg skal sige, så bare en god dag. Håber på nogle gode gaver og stuff. Hej hej. Hej Annette, tillykke med i morgen. Vi vil bare lige sige, at jeg håber, du har en kanon i morgen til din konfirmation. Og vi står her med et og skal spille i aften til kanon af en koncert med gode Pixware-drenge. Vi skulle have følge af til det benhårdt, ja. Så vi håber, vi snart ser dig igen. Du var kanon hyggeligt sidst i posten i Odense. Odense? Så vi ses. Så håber du får en rigtig god dag, og vi ses. Vi ses. Jeg sidder i skyggen i den danske skov. Et lille bitte buskads, et offer for rov. Industrier baner vejen gennem skov, gennem sø. Efterlader tomrum, hvor alting vil dø. Jeg forstår ingenting, hvornår fatter de det? Skal der gøres noget nu? Haster det? Men jeg er for sløv, jeg er for doven. Vil hellere sidde her og lade maskinerne passere. Æde alting mere, så længe solen skinner. Skinner solen på mig? Min tankegang er simpel, for mig er livet en leg. Har mit job og min bil, har nået det jeg skulle nå. Sidder og køler af, lad tiden forgå. Lever for i dag, jeg passer mig selv.